Over 70% av alle nye nettsider laget kun for å svindle oss. Du sikker på at du klarer å gjennomskue alle? For sikkerhetens skyld har vi inkludert viktige sikkerhetstjenester i våre mobilabonnement, slik at du blant annet kan surfe sikrere. Bli tryggere med mobilabonnement fra Telenor. Se Telenor.no. Godt nyttår og velkommen til sesong 6 av Jernverket podcast. Jeg heter Helle Steinkløv, og vi starter året med et slag for skandinavisk språk og metal. Jeg har truffet danske Avsky. Før intervjuet noe jeg må si. For at Jernverket skal overleve som podcast trengs det midler. Og du kan bidra med støtte månedlig via patreon.com/jernverket eller gi en enkeltsum via Vipps-nummer 567438. Beløpet selvsagt valgfritt. All informasjon står nederst i episodebeskrivelser med lenker som fører deg rett til kassen. Tusen takk for alle bidragene så langt. Jeg klarer ikke dette uten deg. Yes, godt. Det virker. Perfekt. Det her en revy av 2020 og samtlige møter over internett. Ja, det ret irriterende. Kan du høre meg? Nei. Ja, men jeg kan høre det fint. Ja, bra. Ok, men hei. Hvordan går det? Ja, det går fint. Jeg overlever corona, vil jeg si. Ikke blitt syk ennå? Jeg har været syg i foråret, faktisk. Lige dengang, hvor det hele det startede. Der var jeg syg i en uge, faktisk. Men det var ikke slemt. Og jeg har det okay nu, vil jeg sige. Så du har hatt corona? Ja, det har jeg faktisk haft. Oi. Det var, det ved jeg ikke. Det var ikke så slemt, som jeg havde regnet med. Nej. Det kunne være. Så, ja. Du slapp respirator. Det gjorde jeg. Heldigvis. Ja, men det godt å høre. Vi kan jo starte med å si hallo, Avsky. Ja, hej så. God aften. du må nesten presentere deg selv for det norske publikummet. Ja, jamen det Avsky fra Danmark. Jeg hedder Ole, bor i København. Og tak fordi jeg gerne måtte være med her. Jo, selvsagt. Jeg synes det var ekstra artig da jeg sendte e-post og sa at jeg foretrekker å gjøre intervjuer på skandinavisk. Ja, det foretrekker jeg også. Ja. Så håper jeg kan forstå det hele. Det kanskje 3 personer til sammen som kan forstå både meg og deg. Ja. Bredt nedslagsfelt. Jeg vil sige... Hvis jeg kommer til Sverige, så skal folk tale meget, meget, meget langsomt, for at jeg kan forstå det. Men det er heller ikke så tit, jeg får øvet at lytte til norsk, desværre. Fordi alle de taler bare engelsk med det samme. Så, ja, det ikke bra. Så jeg synes, det fedt at gøre det på den her måde i hvert fald. Ja, det en oppfordring til alle andre i Norge, Sverige og Danmark. Bruk eget språk. Ja. Det ok å stoppe underveis og spørre hva betyr det, det. Ja, det gør jeg, hvis det bliver nødvendigt. Ja, men du har en dialekt som enkel å forstå for meg i hvert fall, så... Ja, jeg prøver også, ikke at jeg gør helt vildt meget ud af det, men jeg prøver lidt at tale tydeligt og på samme måde, som jeg selv synes, det er rart, hvis folk gør på norsk eller svensk. Så. Ja, jeg skal også prøve å snakke litt mer moderat enn normalt. Jeg med indtil videre, så det godt. Ja, det bra. Ok, men først gratulerer med meget god utgivelse i 2020.
Det har gått bra. Det må man sige. Jeg havde da håbet på, at det gik godt, men jeg havde ikke forudset, at det gik så godt, som det gjorde alligevel. Ofte jeg drømmer mig død. Ja. Jeg så at den har jo blitt kåret til... den kom på en 3. plass i Jernverkets kåring, der Jernverket sine lyttere har stemt frem sine favorittalbum. Ja. Det var fedt. Ja. Like etter Enslaved og Malokarpata. Ja, det er så okay. Men i Danmark så var du nummer 1. Der var der på HeavyMetal.dk, tror jeg det var, der havde lavet afstemning i hvert fald, hvor den lå nummer 1. Så... Og altså, jeg har set den på en del lister, som jeg er blevet meget positivt overrasket over, at den ligger ret højt. Der er folk, der har sendt fra Italien og Holland med... Jeg ved ikke altid, hvor store de magasiner er, men det er stadigvæk... det føles virkelig dejligt, at der er så mange, der har taget godt imod. Mm-hmm. Men kan vi starte på begynnelsen? Hvordan startet Avsky? Du har jo spilt i flere band tidligere, og du spiller også i Solbrud, men Avsky er et soloprojekt. Ja, det er det. Det startede i... De første numre, de blev udgivet i 2015, men der havde projektet måske allerede været lidt i gang, bare hjemme i min lejlighed i måske et år, eller måske næsten 2 år, hvor det hele det var små idéer, og det blev lige så stille sat sammen til nogle ekstra sange, nogle nye sange, som det kunne have været blevet Solbrud måske, men jeg ville også bare gerne i gang med det, så jeg tænkte, nu laver vi bare et nyt band, og så smider jeg det ud på nettet og ser, hvad folk de synes om det. Og det var godt, jeg gjorde det, synes jeg. men hvad var grunden til, at du valgte at gøre det alene, som et soloband? Ja, men det var simpelthen for, at det skulle gå... Det var lidt fordi, det skulle gå hurtigt. I Solbrud, der bruger vi meget lang tid på at skrive, og vi bruger lang tid på at prøve idéer af, og jeg havde bare brug for noget andet, hvor det ikke skulle tage så lang tid, det hele. Men du gør jo alt selv, alt av instrumenter og vokal. Minus trommer. Ok, men du har spilt trommer før, forstod jeg. Sånn for 15 år siden. Jo, jeg har spillet trommer en gang i et band, men det... Jeg kan godt spille trommer, men jeg kan ikke spille afskytrommer. Ja. Og det havde været synd, hvis jeg selv skulle spille trommerne, og jeg så havde måttet lade hele projektet være noget andet. Begrænset af, at jeg ikke er super god til at blaste eller spille dobbeltpedal. Så. Hvem hjælper dig med trommer, da? Der er en, der hedder Martin Havmann, som har indspillet trommer på det, som er udgivet. Hvordan jobber du selv, når du skriver musikken, når du da har flere instrumenter og vokal som skal inn? Hvor begynner du for å skrive en låt og komponere det hele? Altså, hvordan jeg starter det? Ja, hvor du starter. Hvorhen? Nå, ja. Altså, jeg tror, at det meste starter med en akustisk guitar og sidde i sofaen i weekenden om morgenen, og lige pludselig er der en eller anden lille bitte melodi, som altså det er som regel kun 5-6 toner efter hinanden, som ligesom bliver et frø, der lige så stille spirer, og så bliver det til resten. Men det hele, jeg tror næsten alle sange, de bare startede
at jeg har hørt en eller anden lille bitte melodistykke i radioen eller et eller andet. Det er tit musik, der ikke er... Det er musik, jeg sådan sætter på derhjemme, som jeg bliver inspireret af. Og så lad det vokse. Så det er egentlig næsten sådan, alle sange, de er startet med en lille bitte melodi, og så bliver der bare puttet ovenpå og ovenpå og ovenpå, indtil der er et færdigt nummer. Du bygger det op gradvis. Det er meget bygget op, ja. Og så bliver det til en demo derhjemme, og så bliver det sendt til min trommeslager, når jeg er tilfreds med det, jeg har lavet. Og så laver han trommer, og så laver jeg halvdelen om bagefter alligevel. Hvad gør du i studio da? Hvor starter du da? Altså med trommerne, eller? Ja, du har trommene klar, og da går du i studio, spiller du guitar først, bass. Hvad gør du? Det rigtig meget laver jeg tit, inden trommerne faktisk er indspillet. Så jeg har mange både vokal og guitar bass takes, som egentlig bare skulle have været demo, men som ender med at så blive det endelige produkt i virkeligheden. Fordi nogle af tingene har... Jeg kan godt lide med nogle af de clean guitar-lyde, jeg bruger, at det ikke... Altså, det behøver ikke at lyde... Det er ikke en pæn, ren lyd, jeg går efter. Det må godt have sådan en lidt skramlet, smadret lyd. Og nogle gange, så er det udtryk, der kommer, når jeg bare laver demoen, hvor jeg tænker, det er lige præcis sådan, det skal være. Det skal ikke ændres. Jeg kan ikke gøre det bedre ved at prøve at lave det igen, eller bruge en bedre mikrofon, eller en dyre guitar. Det er sådan, det skal være. Og det tror jeg også bare, at jeg... Med tiden, så stoler jeg mere på måske, at det er fint nok bare at gøre det sådan. Fordi det er alligevel lyden. I sidste ende, så er det den lyd, der kommer ud af højtaleren, som er det, folk nyder, eller hader, eller hvad de nu gør. Men hvis det i første forsøg lyder som præcis det rigtige, så bruger jeg det altid bare. Et her og et nu. Ja, det er det meget. Især med vokal også, vil jeg sige. Ja, så du tænker, at man ofte kan ikke bli skuffa, men begynne at gå i ring rundt sig selv på jagt efter den perfekte vokal. Så da, lige præcis. Ja. Altså jeg har taget mange retakes af noget vokal, og så har jeg tænkt, nej, det skal jeg ikke. Jeg skal bare bruge det, som jeg startede med at synge, som en demo, og så må der mangle et ord i teksten, hvis jeg glemte at synge det. Men så lyder det sådan, som jeg gerne vil have det til at lyde. Så der kommer der også et umiddelbart udtryk indenfra, som er 100% ægte, eller det, jeg lige føler der. Og det er tit det, som jeg synes er det, der virker i sidste ende. Vil du fortælle lidt om de 2 første utgivelserne? Det var en EP kaldt Avsky i 2015, og så en single i 16. Kan du sige lidt om dem? Altså, EP'en, som jeg lavede, det var det første Afsky, som blev udgivet. Og så jeg vil næsten stadigvæk sige, at det ene af numrene på Et sidste farvel, tror jeg næsten er et af mine egne yndlingsnumre stadigvæk. Som vi spiller det næsten også live, hver gang vi spiller. Eller jeg tror faktisk, vi har spillet det live alle gange. Og ja, altså den første, det var nok lidt en samling af riff og idéer, som jeg lidt havde gået og gemt til side, som ikke blev brugt i Solbrud, men jeg alligevel synes havde noget potentiale, og derfor jeg er god til at huske at bare på mobiltelefon og indspille eller optage, hvis jeg har en melodi, som jeg gerne vil huske, optager jeg den altid med det samme, for ellers så ved jeg, så glemmer jeg lynhurtigt. Og jeg fik lavet de numre, og det var
jeg kan huske, det var meget nervepirrende at skulle udgive det lige pludselig. Fordi man havde lige pludselig ikke et band i ryggen, og man var flere, der var enige om, jamen det her har vi lavet sammen, og hvis ikke der er andre, der synes, det er godt, jamen så er vi i hvert fald også i bandet, der synes, at det er godt. Og det kan jeg huske. Det var på en eller anden måde overvældende, og så skulle sige, jamen, vi har lavet noget musik, som folk godt kan lide, men det her, det er så det, jeg kan alene. Så ja, det var ret, jeg synes, det føltes vildt, kan jeg huske, dengang, hvor jeg så valgte at lægge nummerne ud. Og så kom der heldigvis en god respons tilbage på det, som, altså lige meget hvad, så kunne jeg også godt selv lide numrene. Men selvfølgelig det, at der var andre, der sagde, wow, det er fedt, det gjorde også bare, at jeg gerne ville lave mere. Ja. Og den single, der så kom, den skulle egentlig have været med på det album Sorg, der så kom efterfølgende. Men jeg vidste, der ville ikke være plads på... altså, selvom de er udgivet så lang tid fra hinanden, så var der rigtig mange tanker og idéer, som allerede var omkring hele albummet. Men så tager det også tid, og det tager tid at trykke det, og det tager lige pludselig tid at indspille, og så for at der ikke skulle gå for lang tid, så valgte jeg at simpelthen skære det ene nummer fra, og så bare udgive det, så der kom noget lidt tidligere. Og der var noget helt fantastisk snevejr, som det er ikke så tit, det sker i Danmark jo, så jeg var ude med det samme med kameraet, og fik lavet den lille video, der så ligger på YouTube til Vinteren bæres ind også. Så derfor så ville jeg også bare gerne have det udgivet, i stedet for at vente og vente. Ja, så hellere lave noget nyt, og så få det ud, og så kunne koncentrere sig om nogle nye sange igen. Ja, musikvideo, ja, det har jeg... Ja, det er specielt. man må jo ha det også. Ja, og det ved jeg ikke, om man egentlig må, men nu har jeg lavet den, og egentlig er jeg ikke super... Jeg synes ikke, musikvideoer til metal fungerer særlig godt, egentlig. Jeg kan godt selv stå inden for den, jeg selv har lavet, men jeg overvejer meget, fordi i virkeligheden vil jeg gerne lave en video, men jeg skal ikke lave en video, hvor jeg selv står og spiller guitar, eller selv står og synger, eller... Ja, det fungerer ikke helt i min verden, synes jeg ikke. Immortal og Call of the Winter Moon. Så skal man gå... så skal det være helt Immortal og helt for sjov, men... Ja. Men så kom 2018, og det første hele albumet, Sorg. Ja. Og det har jo blitt omtalt som et litt tristere, mer depressivt album enn fjorårets utgivelse. Kan du fortelle litt om Sorg? Ja, Sorg var... Nu havde jeg ligesom lavet nogle numre, og vidste det næste, jeg skulle udgive, det skulle være det blev nødt til at være en hel plade. Altså, det ville jeg selvfølgelig også. Det ville jeg gerne. Og... Jamen, altså, Sorg var lidt et album, som... Der er flere sangene... Altså, sådan sidste sang, der er på pladen, Måneløse Nat, skrev jeg på en aften, hvor jeg faktisk var rigtig ked af det, og brugte så bare den energi i stedet for til at få nogle melodier ud, som jeg sådan, altså, man selv næsten sidder og svælger i og tænker, det her, nu kommer det helt ud på en eller anden måde. Og sådan endte det alligevel med, at der var flere af sangene, der er på Sorg, som lidt blev skrevet på den måde. Der var måske en lille idé og en lille bitte skitse, men der var nogle ting i mit liv, der gjorde, at jeg ligesom fik noget... Brugt musikken som en ventil for bare at så sidde og arbejde på de tidspunkter, hvor jeg bare havde... Altså sådan ikke nødvendigvis var ked af det, men bare mange følelser, og der skete nogle ting i mit liv lige der, som gjorde,
at jeg gik og tænkte på mange ting, som jeg så bare brugte til at få musik ud med i stedet for. Samtidig med, at jeg også var et underligt sted måske, men ja, der kom noget godt ud af det så i det mindste, synes jeg. Men hva med det siste verket her nå da, på Ofte jeg drømmer meg død? Den det er jo også depressivt og sosialrealistisk, men kanskje litt mer håp i den plata. Hva skjedde her? Undskyld. Hva skjedde her? Ja, men jeg tror, det er meget teksterne, der gør det på Ofte jeg drømmer mig død, som jeg jo ikke selv har skrevet, men Tyne sang nummer 2, som også var den, jeg valgte at ikke udgive som en single, men det var ligesom den, som folk de fik lov til at høre fra pladen, før de fik lov til at høre resten. Som er sådan en stærk kampsang, og jeg tror også bare, det ligesom det tekstuniversen. Der er nogle rigtig triste ting, og det er depressivt, og det går ikke særlig godt og sådan noget, men der er alligevel det der håb for, at man kan kæmpe og opnå noget ved det. Og det tror jeg også bare ligesom den følelse, den afspejles også i selve musikken, og ikke kun i teksterne. Så, men i virkeligheden, altså sådan, når jeg bliver spurgt direkte, det er også blevet spurgt før, hvad er forskellen på den, eller gjorde du et eller andet anderledes der? Og det er ikke fordi, jeg aktivt har tænkt, nu vil jeg gøre sådan, og nu vil jeg gøre sådan. Det er mere nogle ting, der er sket alt efter, nok også hvor jeg har været henne selv i mit eget hoved, og hvad for nogle ting, jeg lige har gået og tænkt på, og årstiderne, og altså mange forskellige ting. Så helt præcis, så kan jeg ikke sige, hvad det er, der gør, at det er den følelse, det får, udover at teksterne faktisk smitter ret meget af på musikken, og måden, det bliver sunget på også. At der er en anden holde hovedet højt, og man har et mål, man går fremad mod, frem for på sorg, hvor det måske mere der går det hele bare ned ad bakke, og man opgiver lidt og opgiver håbet. Så er der noget mere at holde fast i på Ofte jeg drømmer mig død. Så jeg tænker, det er nok det, der er det primære, der gør, at det er sådan, folk eventuelt opfatter det. Men det vil jo være forskel på det at skrive en tekst selv, og det at bruge en tekst nogen andre har skrevet. Ja. Kjenner du noe hvordan det at skrive musik til en eksisterende tekst kontra en du har skrevet selv? Altså om hvad jeg helst vil foretrække, eller hvordan er det at skrive musik til egen tekst versus andres lyrik? Altså der er selvfølgelig noget forskel på det, men ja, jeg synes egentlig nogle gange så kan jeg godt sådan adskille de to ting helt, tekst og musik, så jeg ville godt kunne tage og skrive en sang uden at have tekst til, og bare hive en tekst ned fra en eller anden fra en bog og bare synge nærmest det der står, og lægge følelse i, fordi følelsen der kommer altså når jeg synger, kommer rigtig meget gennem musikken, mere end det i virkeligheden kommer af selve indholdet fra teksten. Men hvis de to ting så passer sammen, så kan det godt give en forstærkning, men jeg vil næsten sige, at uanset tekst, så altså det handler om musikken, hvad jeg lægger i følelsen, når jeg synger det faktisk. Mere end selve indholdet. Hvor selvom alligevel på sorg,
endte mange af teksterne med at være sådan meget personlige for mig. Og det kom så nok også til udtryk i det, jeg sang teksterne. Men jeg synes ikke, der var mindre følelse. Nu for eksempel, hvor jeg lavede ofte, jeg drømmer mig død, og skulle synge de tekster. Fordi jeg så måske bare prøvede at sætte mig i det sted. Og der er selvfølgelig også paralleller fra de tekster, jeg selv har skrevet, til de tekster, som jeg så har valgt at bruge i sidste ende. At der er en eller anden rød tråd, som jo ikke, det er jo nok ikke tilfældigt. Altså, at jeg har valgt lige præcis de tekster, når jeg kunne have valgt alle mulige andre i virkeligheden. Men valgte du teksterne før du skrev musikken til plata? Det var lidt half and half på en måde. For jeg fandt, da jeg fik ideen til at lave albumet, eller ideen til, at jeg gerne ville bruge digte, som andre havde skrevet, der var det, fordi jeg havde læst det ene digt og tænkt, wow, det der digt, det er... Og det er det digt, der hedder Angst, som jeg læste, hvor jeg stod i en bog, eller i sådan en souvenirforretning, slår op på en bog, og så er det digt der som det første, jeg slår op på. Og jeg læste det, og så tænkte jeg, det kan bruges til black metal også. Det er så trist, synes jeg, det digt. Så der var noget ved det, hvor jeg bare tænkte, det skal jeg gemme. Tog et billede af siden, og så gik jeg hjem, og da jeg så lige havde tid til at sidde alene, så prøvede jeg bare at synge det vokal hen over noget musik, som jeg allerede havde lavet i forvejen. Og sådan har processen været lidt hele vejen igennem. Noget af jeg begyndt på, og så har jeg fundet ud af, at jamen, der er ikke musik nok til at lave hele teksten. Så må jeg prøve at lave noget om, eller... Så det har lidt været sådan en... hele tiden tilpasse det lidt efter hinanden. Men hvor finner du de her tekstene? Jeg forstår det som at det er danske nationalhelter som har skrevet det her. Altså, de er kanskje ikke kjent for nordmenn. Kan du si litt om hvem de her er? Jeg har sett Sofus Klausen, Jeppe Aakjær, Emil Aarestrup. Hvem er de? Ja, altså... H.C. Andersen har alle selvfølgelig hørt om. Hvilket egentlig, det gjorde egentlig, at jeg i starten tænkte, skal jeg have H.C. Andersen med, eller skal jeg ikke have H.C. Andersen med? Netop fordi jeg tænkte, lave en black metal plade, og så er der nogen, der måske bare læser om den, og synger en H.C. Andersen tekst, og alle tænker på eventyr og børnehistorier, og hvordan hænger de to ting ligesom sammen. Så det tænkte jeg faktisk en del over, og så besluttede jeg mig så for at sige, jamen, det skal netop være H.C. Andersen, netop fordi, at der er så mange, altså hele verden kender ham, men hele verden kender ham for sine eventyr, og så var der alligevel nogle mere dystre tekster, dystre digte, som han har skrevet. Og der tænker jeg så, jamen, så kan jeg måske prøve at præsentere H.C. Andersen på en anden måde. Og det er ikke fordi jeg selv har et forhold til H.C. Andersen og tænker, han er bare god, eller ham kan jeg overhovedet ikke lide. Altså, så egentlig det, at jeg tog ham med, det var sådan en... Jeg ville have valgt ham fra, fordi han var den, han var, og har skrevet de ting, han har gjort. Men gennem mine egne tanker omkring det, så gjorde det så i virkeligheden, at jeg tænkte, jamen, ham skal jeg faktisk have med. Så er der Jeppe Aakjær, som... altså, der var en sang, kan jeg huske, som vi sang i skolen som barn, der hedder Jens Weimann. Og den er egentlig sådan en okay, munter melodi, og selve teksten handler om en fattig mand, som sidder og hugger sten i små stykker. Og selve teksten og sangen slutter med, at han dør en vintermorgen, så ligger han og er frosset ihjel, og
bliver begravet på en kirkegård, og han har hele livet siddet og hugget de her sten i stykker, som skulle være grus til vejene. Men i det han dør så, fordi han er så fattig, så får han kun et kors lavet af træ, og ikke engang en sten på sit gravsted. Og jeg kan huske allerede som barn, at den historie, den gjorde bare indtryk på mig. At man sad og var sådan, wow, var det en trist historie? Og det tænkte jeg allerede som barn dengang. Og endte med faktisk fra den tekst at stjæle et par linjer, som jeg har puttet ind i en sang, der er på Sorg-albummet. Så Jeppe Aakjær var allerede en, som jeg sådan havde tænkt over dengang, og da jeg så begyndte at læse nogle andre ting, han havde skrevet, så var der bare et eller andet spændende ved ham. Og samtidig med den der barndoms connection, gjorde, at han altid lidt har været en, som jeg sådan har følt mig inspireret af. Uden at jeg i virkeligheden... Det er ikke fordi, jeg læser super mange digte, eller på den måde. Men der var alligevel et eller andet ved ham, som gjorde, at jeg tænkte, hvis jeg skal lave den her plade, så skal jeg have noget med, som han har skrevet. Og fandt så også den helt fantastiske tekst til Tyende sang, som virkelig passer godt ind i hele det der, i tematikken på albummet, passer mega godt til forsidebilledet. Så han var oplagt at have med. Sophus Clausen og Emil Aastrup var ikke nogen, som jeg havde et specielt forhold til inden. Men da jeg fandt ud af, at det var det her, jeg godt ville lave. Angst, det var jo så det, jeg fandt, som ligesom lavede grundlaget for pladen. Og altså jeg fandt nogle tekster. De sidste fandt jeg ved simpelthen bare at sidde og læse digtebøger og gamle folkesange og altså gamle ridderviser og sådan nogle ting, for at finde ud af, hvad det var, det skulle være. Så jeg fik læst rigtig meget spændende også som research, da jeg var i gang med med at finde teksterne til pladen. Men det er ikke fordi, jeg egentlig har sådan et kæmpe forhold til nogle af dem, som jeg så har valgt at bruge i sidste ende. Det er jo jobben med at sætte sammen et album og finde teksterne, skrive musikken og til slut plateomslaget eller coveret. Ja. Som jo også var det et dansk maleri. Det var så også vigtigt, at det skulle være noget dansk, der passede ind i. Og at der så var... Det var også heldigt, for jeg fandt billedet, og jeg lavede coveret, og jeg sendte det til pladeselskabet, og så spurgte pladeselskabet, det der maleri, er det et, man må bruge overhovedet? Og jeg tænkte sådan, shit, det havde jeg slet ikke tænkt på, om der var copyright, eller noget som helst med det her maleri. Jeg havde bare brugt det. Og jeg kunne næsten ikke holde tanken ud om, at jeg måske ikke måtte bruge det, fordi jeg synes, det passede så perfekt til. Men det viser så, at det måtte man heldigvis godt. Så det var ret dejligt. Jeg var lidt nervøs på et tidspunkt. Men jeg ser jo, at du har udtalt i et interview, at du også er optaget av den lille mand i samfundet. Du må jobbe, og du skal give. Men livet burde være en fest. Ja, lige præcis. Kan du fortælle lidt om det her? Ja, det er altså sådan... Til hverdag er jeg ikke super politisk engageret. Men det er kun fordi, at jeg synes, at det er sådan et stort spil, som jeg ikke gider bruge min tid på. Men derfor så synes jeg stadigvæk, at der er for mange ting i verden, som er uretfærdige. Der er for mange mennesker, som har rigtig meget, og der er rigtig mange mennesker, der skal kæmpe simpelthen til de falder om for bare at have en lille bitte smule. Og den fordeling, synes jeg, altså som de fleste andre forhåbentlig, at det kan ikke være rigtigt, at det skal være sådan. Og det kan ikke være rigtigt, det skal være sådan, når vi i virkeligheden har
en masse teknologi og ting, der gør, at livet kunne være meget nemmere for folk. Men så er der bare nogen, der sidder i den anden ende, som ikke tjener penge på det. Og derfor er verden så stadigvæk, som den er, helt kort, groft fortalt. Og det er altså også der, den lille mand kommer ind i billedet. Altså, jeg har også et job ved siden af for at kunne lave musik, og kan ikke leve af det, og jeg bor et sted, hvor det hele, jeg har det ret privilegeret i Danmark i forhold til andre mennesker i verden. Men jeg synes også nogle gange, at den måde, som tingene er på her, ikke er fair eller retfærdig. Og så er der jo så alle dem, der bor steder, som har det mindre privilegeret end i folk i Danmark eller Skandinavien generelt. Så det sætter lidt tingene i perspektiv nogle gange, synes jeg. Og jeg ved, jeg skal ikke ud og prøve at redde verden, fordi jeg ved ikke, hvor jeg skulle starte henne. Men jeg kan så bruge min afmagt over, at tingene er, som de er, til at få lavet noget musik og få nogle følelser ud på den måde i virkeligheden. Og det gør du jo. Det gør jeg jo. Det er det, jeg prøver at få fuld hammer. Kanalisere energien ud til noget, som bliver fedt, og man står med et positivt produkt i sidste ende i virkeligheden. Men du har også skrevet færdig næste udgivelse. Ja. Kan du sige noget som helst om den her, eller er det hemmelig? Ja, altså, jeg har lyst til at sige rigtig meget om det, men det er også svært, fordi det ikke er helt. Jeg har hele ideen, den er oppe i mit hoved. Musikken er skrevet, og jeg ved, hvad teksterne skal handle om, men jeg har ikke skrevet teksterne endnu. Aha. Fordi det kommer til at være et konceptalbum og en rød tråd igennem, og det bliver et helstøbt album og ikke en række enkelte sange. Så meget kan jeg sige, men jeg føler ikke, at jeg kan afsløre så meget endnu om, hvad hele ideen er. Men det bliver godt. Ja. så meget kan jeg sige. Jeg glæder mig virkelig meget til at få det lavet færdigt. Ja. Jeg synes, ideen er god, og ja, det hele er oppe i mit hoved. Det skal simpelthen bare ud nu, og så samles. Spændende. Det er det sidste, der lige mangler. Spændende. Så ja, det glæder mig til at få det ud. Å få private bilder spredt på nett noe av det vondeste som kan skje. Og midt i all fortvilelsen det lett å føle seg totalt hjelpeløs. Hva ville du gjort i en slik situasjon? For sikkerhetens skyld har vi inkludert viktige sikkerhetstjenester i våre mobilabonnement. Du kan blant annet få hjelp til å fjerne uønsket innhold på nett. Bli tryggere med mobilabonnement fra Telenor. Se telenor.no. Hos Kiwi det bare muligheter. Velg mellom billig, billigere eller billigst boblevann. 1,5 liter Farris Naturell til 19,90 pluss pant. 1,5 liter boblevann Naturell til 13,90 pluss pant. Eller First Price vann med kullsyre til 8,90 pluss pant. For vi i Kiwi gir oss aldri på pris. God jul! Vi kan jo snakke litt om utgivelsen i seg selv, og både plater, men også merch. Det vel kommet vinyl, og det mange kassettutgivelser fra forskjellige selskap. Ja, det var egentlig fordi, der var nogen, der havde skrevet på... der er nogle gange folk, der skriver os, vi har et lille label, har du lyst til at komme over til os i stedet for? Og hey, vi laver bånd, eller skal vi lave et eller andet? Og det jeg rigtig godt kan lide ved Afsky, det er altså både at skrive musik,
at skrive tekster, men jeg kan også godt lide at sidde og lave artwork. Jeg kan godt lide at få idéerne og prøve at få det til at blive til et eller andet. Så jeg har altid sådan set afvist alle dem, der har spurgt os, skal vi lave artwork til din næste plade? Og det er super dygtige folk som regel, der skriver, der kan noget. Men det er samtidig rigtig vigtigt for mig, at jeg får lov til at gøre tingene selv. Så jeg har egentlig hele tiden sagt nej, og der lige pludselig var der nemlig et par stykker, der havde spurgt med bånd, om de måtte udgive det. Og så tænkte jeg, jamen, så prøver jeg. Og så skrev jeg tilbage til dem og sagde, at I må godt lave et bånd, men I må kun lave 100 stykker hver. Og så skal I vide, at jeg har givet andre lov til at lave båndet også. Og der var så 5, der skrev tilbage og sagde, jamen, de betingelser ville de godt være med til. Og så kastede jeg egentlig bare lidt projektet ud. Det var også lidt spændende at se, hvad folk de så kom tilbage med i den anden ende. Og altså, nogle af udgivelserne har været rigtig flotte, synes jeg. Nogle har bare været almindelige, bare et kassettebånd, hvor der ikke har været gjort noget ved det. Altså et eller andet specielt. Og jeg ved ikke, om jeg gør det igen. Altså noget på samme måde. Fordi jeg lidt følte, at jeg synes, at hele Afsky-projektet er virkelig sådan personligt for mig på mange måder. Så det at give noget videre til nogle andre, som i sidste ende repræsenterer mig på en eller anden måde, det havde jeg det alligevel, det havde jeg lidt mærkeligt med. Så selvom jeg synes, at især den udgivelse, som Vendetta lavede, og den Old Mill Production, de lavede, var rigtig flotte, og nogle flotte ting, der var med. Men havde jeg gjort det anderledes selv, det havde jeg nok på en eller anden måde. Og det er små ting, men jeg går også meget op i små detaljer med ting. Så ja, jeg synes, det var sjovt, og det var sjovt at se, hvad der kom ud af det. Men jeg tror, jeg gerne vil bare have styringen selv med de næste ting, der skal produceres. Ja, var det du som stod bak den sorgkassetten i en træboks? Ja, det var et stort projekt. Ja. Men det var veldig begrænset oplag. Det var det, men det tog også meget, meget lang tid at lave. Lager du? Jeg vidste, jeg ville lave det, men jeg havde ikke tænkt, hvor lang tid det kom til at tage at lave det. Lager du selv? Undskyld? Laget du boksen selv? Ja, den har jeg selv stået og lavet. Det tager tid. Det tager nemlig tid, ja. Jeg arbejdede som smedker på et værksted. Dengang var jeg lavede det. Så jeg stod efter arbejdstid og bare skar små kasser og limede dem sammen, og ja. Det var et kæmpe arbejde, men det var fedt, synes jeg. Det var alligevel arbejdet værd. Med den respons, jeg fik tilbage af folk, der bare var glade for det. Så. Men du lager også smykker, shit. Jeg laver halskæder, ja. Så jeg har den selv på. Solkorset. Veldig fint. Ja, jeg har fået lavet jeg har 2 i sølv. En til mig og en til min kæreste. Og så ja, dem starter jeg med at lave. Jeg kan ikke huske, hvor lang tid siden det er, men det var egentlig også et projekt en aften, hvor jeg tænkte, det er jo hyggeligt at sidde og skære i fedtsten, og jeg havde noget tin, og så prøvede jeg at lave en, og tænkte, den blev egentlig ret fed, og det kan være, der var andre, der har lyst til at have sådan en også. Og der er alligevel mange, der har købt den med tiden, så det var egentlig en meget fed ting, synes jeg, at lave, selvom det jo ikke har noget med musik at gøre, men det er så måske nok bare igen, at det bliver et eller andet personligt,
som jeg så synes er fedt, og så vil jeg gerne dele det med andre. Det blir en del av avsky som konsept, på et vis. Hvad for noget? Det blir en del av avsky som et konsept, eller en merkevare. Ja, det tænker jeg helt sikkert. Jeg ved ikke, jeg har også overvejet andre ting, man kunne lave, men jeg ved ikke helt, hvad det bliver endnu. Det skal heller ikke for langt væk fra musikken. Men jeg kan alligevel godt lide ideen om at have nogle merch items, som er håndlavet og som man selv har lavet. Jeg synes nogle gange det er synd, hvis sådan større bands de måske netop får lavet en trækasse med, så er der en CD og en vinyl og nogle billeder og et kort med autografer, men det hele det er bare lavet på en fabrik, og autografkortet er det samme, der bare er, altså det er ikke håndskrevet, det er bare en fotokopi. Og måske er der mange fans derude, som også er glade for det, men det virker så halvt på en eller anden måde. Så det er nok også der, hvor jeg gerne vil lave tingene selv i virkeligheden. Fordi jeg selv sætter pris på at få noget, der er mere unikt og hjemmelavet. Ja, jeg er enig i det. Jeg har selv begynt med træsnitt og trykke ut bilder med maling. Og da er jo hvert eneste bilde unikt. Lige præcis. Ja. Men selvfølgelig kan du trykke plakater av træsnittet, men det vil aldri bli en original. Nej, det ved jeg ikke. Så, men folk vil jo gjerne ha alt gratis, da. Ja, det vil de også. Ja. Så, men vi har kommet til et nytt år. Kanskje blir det bedre. Kanskje gjør vaksiner at vi igjen kan gå på konsert. Jeg håper. Hvilke planer har Avsky for turné og koncertåret 2021? Vi skulle have spillet første koncert den 16. januar i Danmark, men det blev aflyst. Ja. Som alt andet blev aflyst. Vi har 3 koncerter i Danmark med Martyrdød, som jeg virkelig håber bliver til noget. Jeg synes selv Martyrdød er et super fedt band, så jeg vil gerne ud og spille med dem, og bare ud og spille igen generelt. Så er der Grift-turen, sammen med Grift fra Sverige, og altså det er i juni, men jeg ved ikke helt, hvad jeg skal tro. Da corona kom sidste år, der tænkte jeg, når det var måske en måned, 2 uger, en måned, så er tingene normale igen. Og så blev det jo bare rykket hele tiden. Og lige pludselig så begyndte vi også at få aflyst koncerter, der lå. Vi havde en tur med Solbrud, hvor vi skulle spille med Uada, blandt andet, og altså, den blev aflyst 8 måneder inden vi skulle spille næsten. Og det tog meget af energien, synes jeg. Og jeg synes også, jeg kan mærke nu, at jeg skal finde noget energi, og så bruge det på at lave musik. Fordi det at gå og håbe på koncerter, som bliver aflyst, og så booker man noget nyt, så bliver det aflyst. Det kan jeg mærke, at allerede nu, så er det lidt nået til et punkt, hvor at jeg næsten ikke engang glæder mig til at skulle ud med tur med Grift, fordi jeg allerede har det som om, jamen det bliver ikke til noget alligevel, så du kan lige så godt lade være med at gå og glæde dig, og I behøver ikke øve til det, og det er lidt hårdt, synes jeg. Det tager virkelig meget af drivet, især når man også lige har udgivet en plade sidste år, som netop blev taget meget bedre imod, end hvad jeg havde tur og håb på. Og så kan man ikke få lov til at komme ud og spille. Det er mega frustrerende. Ja. Det er det virkelig. Så
Så det er lidt hårdt, men altså, jeg prøver på så i stedet for at sige, så skal jeg skrive og indspille, og så kommer der noget godt ud af det på en anden måde. Ja, det ser jo ut som platesalget for små band og små platebutikker har økt, i det mindste. Ja, det er altid... Det er positivt. Ja, det er meget fedt. Det kan jeg også selv mærke. Men hvordan står det til med metal i Danmark nå for tida? For i resten av Skandinavia så er det jo gjerne Sverige og Norge og Finland som holder fanen høyt. Island er små, men har mye black metal. Mens Danmark har Volbeat, DAD og Merciful Fate, da, riktig nok. Merciful Fate, yes, men den er så god. Ja, det trumfer alt. Men hva skjer i Danmark nå? Er det mer på gang enn tidligere? Jeg har liksom møtt så få danske på festivaler i Europa. Ja, masse svensker og tyskere og nordmenn og finner, men nesten ingen dansker. Skjer det noe? Jeg synes, når jeg sammenligner nu og dengang hvor vi begyndte at spille live med Solbrud for, ja, det er snart 10 år siden. Ja, det er 10 år siden. Jeg kan ikke huske, hvornår vi spillede den første, men det er omkring 10 år siden. Der synes jeg dengang, at altså jeg hørte ikke selv dengang. Jeg tror først det var rigtigt dengang, hvor jeg selv begyndte at spille aktivt meget musik og øve og gerne ville spille live. At jeg faktisk begyndte at høre en masse danske bands selv. Fordi inden det så... Der var ikke nogen aktive danske bands dengang, synes jeg, hvor jeg sådan tænkte, wow, det er virkelig godt, eller det vil jeg gerne lytte til. Og da vi selv skulle arrangere koncerter og prøve at se, hvor man kunne komme ud og spille, der synes jeg altid, det var sådan noget... Så var der et dødsmetalband, et doom-metal-band, og så var vi black metal-bandet, og det var altid sådan en miskmask af genre. Og nu, 10 år efter, der kan du sagtens lave flere black metal shows i træk, uden at det er de samme bands, der spiller. Og jeg synes, der er kommet ret mange bands i Danmark også. Uden at jeg sådan lige kan sidde og name drop, så det er så dårligt til. Men jeg synes, der er nogle virkelig gode bud i dag, sammenlignet med, hvad der var for 10 år siden. Der kommer snikende. Det gør de, ja, det synes jeg. Jeg ved, Vendetta, som Afsky er udgivet på, han begynder også lige så stille at udgive flere og flere danske bands, faktisk. Som jeg tænker er et tegn på også, at der er noget potentiale at komme med efter. Nu skal vi bare have lov til at komme ud og spille igen. Så man husker dem og lægger mærke til dem. For Danmark... Jeg kan være dårlig. Ja, nei, de har jo hatt Metal Magic og Copenhagen, Killtown og sånne festivaler, men da kanskje det kommer noe mer, flere festivaler etter hvert også? Jo, det synes jeg også. Jeg synes, der er nogle små nogle. Det kan godt være, at de måske kun er der 1 år eller 2 år. Og så fungerede det ikke helt, og så prøver de måske de samme folk at lave en ny festival med et nyt navn. Og jo, jeg synes alligevel, der er... Altså jeg har næsten glemt, hvordan det er at have et almindeligt gå til koncert i weekenderne liv, men der er alligevel inden corona, der var der metalshows hver weekend i København. Og næsten også, altså, var det faktisk var godt. Ikke noget diss til de andre bands, men bare på grund af det forskellige genre. Det er ikke alle ting, jeg lige
gider at tage til koncert med. Men hvis man bare vil ud og se metal og drikke nogle øl, så kunne du det i hvert fald fredag og lørdag. Torsdag, fredag og lørdag næsten. Ja. Så jo, jeg synes alligevel, der er alligevel sket ret meget. Og jeg synes også, at måske i virkeligheden også kvaliteten af det, der kommer, er på en eller anden måde også... jeg synes, folk gør så meget umage med det, de laver. Det er ikke bare, nu stiller vi os op, og så har vi lavet et par numre, og så håber vi, det går. Men folk prøver virkelig at lave noget, som der bliver lagt mærke til, eller skiller sig ud, eller... Det virker ret meget mere gennemarbejdet, mange af tingene, synes jeg, end det måske gjorde dengang, hvor jeg selv startede med at spille live og sådan nogle ting. Ja. Skal følge med på Danmark fremover. Det avskyr det andre danske bandet tilfeldigvis på Jernverket. Det forrige var Witchcross. Ja. Så det er på tide med flere danske band, altså. Witchcross, det siger mig ikke engang noget. Jeg kender dem ikke. Så mange bands er der åbenbart. Et gammelt dansk heavy metal band. Ja. Ved du hvad, det må jeg tjekke ud. Ja, det må du. Den første plata der er veldig god, faktisk. Ja. Jeg ser lige faldet over Randy. Randy er bra. Ja, fantastisk. Og Mirage er også bra, synes jeg. Mirage er også et dansk heavyband fra rundt, ja, hva er det? 86 kanskje? Ja, det er også gammelt. Ja, dem kender jeg heller ikke meget indrømme. Det kan være, jeg skal grave lidt mere. Ja. For mig er det eneste gamle danske band, det er Merciful Fate. Ja. Men Randy, veldig bra. Det er virkelig, virkelig lækkert. Men da har vi faktisk snart snakket i 1 time. Ja, og det har jo gått bra, språklig. Ja. Jamen det var, jeg tror kun jeg har sagt undskyld eller bare behar 2 gange, så det må være succes. Det er et godt tegn, og jeg har også forstått, så da får vi håpe at resten av lytterne også gjør det, og inspireres av det. Men til slutt, før vi tar avslutningsrunden, når vi snakker om skandinavisk språk, og du har også sagt i intervjuet at du er glad i det gamle språket, eller gamle ord som ikke lenger brukes så ofte. Har du noen favorittord i det gamle danske? Så skal jeg lige tænke. Nej, så igen, hvis jeg skal name drop noget, så er det bare, så kan jeg ikke huske noget som helst. Nej, det er vanskelig. Men der er bare, jeg synes på dansk, det er ikke, altså jeg kan godt lide ved sproget selv, som en kommentar til sproget, når jeg selv bruger sproget, og altså jeg prøver ikke at gå rundt og tale som om at jeg er med i en film fra 1960-70 eller sådan noget, men samtidig så kan jeg godt lide at bare bruge sproget, så det på en eller anden måde bliver lidt varieret og mindre gadeagtigt, selvom det godt kan det. Altså, det er ikke fordi jeg sådan bruger et forfinet sprog overhovedet, men jeg synes bare sproget er, jeg synes når jeg lytter til mange der bruger sproget i dag, eller man læser på nettet nogle gange hvad folk skriver, og jeg tænker det er jo som om der kun er 100 ord at vælge imellem, og det er det som jeres sprog det så er formuleret ud fra, og det synes jeg i virkeligheden er rigtig synd. Og det er måske også lidt af det som jeg prøver at så tage med i mine egne tekster, og bare ved at tale et varieret sprog, når man endelig bruger det sammen med andre mennesker. Bruke nuanserne. Ja. Så ja, men om jeg lige har et super godt ord, det kan jeg ikke sige. Nogle gange synes jeg også, det danske sprog godt kan. Jeg taler tysk også, fordi jeg har boet i Tyskland. Og der kan jeg nogle gange godt næsten blive misundelig, fordi
det er som om, altså tyskerne, de har 5 gange så mange ord at lege med, som der er på dansk. Lidt på samme måde som engelsk. Man har mange flere muligheder for at sætte ordene sammen. Så på tysk, der kan jeg måske hurtigt komme i tanke om nogle vendinger eller ord, som jeg synes er helt fantastiske, men som bare ikke helt kan oversættes til dansk på samme måde. Så man skal faktisk være en lille smule kreativ nogle gange. Også når man skriver tekster på dansk, hvis det ikke bare skal... Ja, for jeg er lidt uenig i at den språklige rikdommen i dansk og da også norsk er mindre end på tysk og engelsk. Fordi et vanligt menneske kan bare så og så mange ord. Så om det engelske språk har 500 000 ord, og det norske har 100, så vil et gjennomsnittsmenneske bare kunne en brøkdel av det uansett. Så det med å sette sammen ord, der synes jeg norsk, svensk, dansk og tysk er mer fleksibelt enn engelsk, på grunn av at ordene kan settes sammen. Mens i engelsk har du alltid et mellomrum. Det er rigtigt nok. Det kan man godt argumentere for, selvfølgelig. Ja, så ja, det går begge veier. Ja. Men med det så må vi nesten begynne å avrunde. Ja, så vet jeg ikke, er det noen ting mer du gjerne skulle ha fått med her i intervjuet, eller som jeg har glemt? Nej, jeg var faktisk egentlig, så plejer jeg altid at spørge på forhånd, hvad folk har tænkt sig at spørge om, så man på en eller anden måde forberedt. Og nu var det så oven i købet også på norsk-dansk. Ikke at det var så slemt, men jeg var egentlig bare lidt spændt på at se, hvad snakken den skulle handle om. Så jeg havde ikke rigtig gjort mig nogle tanker om, det vil jeg gerne sige, eller det skal jeg huske at have med. Så jeg har ikke noget tilføje, tænker jeg. Det er bra. Du kan bare sende en hilsen til de norske fansen. Ja, det kan jeg gøre. Så er det Ole fra Afsky, som gerne vil sige tak til de norske folk, der har stemt på Afsky. Det betyder rigtig meget, især når det kommer fra det land, som vi i Danmark nok ser som metallens storebror. Det er altid det er svært at være dansk metal. Nogle gange, når man har naboer som Norge og Sverige. I har klipper og bjerge og meget mere sne, end vi har. Det er svært at følge med her, så det er dejligt, hvis folk lytter med derovre. Det gjør de. Ja. Ja, men tusen takk for intervjuet. Da skal jeg selv takk. Vi må ta, det er litt kjedelig, men jeg bruker å ta bilder. Du har hørt et intervju med Ole Lok fra Avsky, og likte du det, kan du for eksempel høre episodene med Biheksen, One Tail, Marduk og Svartidaudi. Om alt går etter planen, så treffer jeg Sorgar fra Endesma neste vekka. Vi prøver å få til et møte ansikt til ansikt, så vi får bare håpe at folk ikke går amok og fortsetter å kline korona utover hverandre fremover. Hvis du gjør det allerede, abonner på Jernverket podcast via podcast-app, eller gå inn på jernverket.com. Fortell alle du kjenner om podcasten, og legg gjerne igjen en god anmeldelse der du lytter. Og om du vil bidra med noen kroner for at jeg skal kunne fortsette, og ikke minst oppgradere mikrofonparken nå snart, så kan du gi støtte via Patreon eller Vips. Informasjon står i episodebeskrivelser. Og husk på å følge Jernverket på Instagram og Facebook for konkurranser, diskusjoner og musikalske tips. Akkurat nå har jeg lagt ut en oversikt med topp 40 utgivelser fra 2020, mye snavel hvis du vil oppdatere deg musikalsk. Jeg heter Helle Steinkløv, og kjører på med et nytt eller gammelt hardrock-intervju hver fredag. Vi høres! Hittil i år har Telenor stoppet over 20 millioner svindelanrop. Vet du hvilke nummer du kan stole på?
For sikkerhetens skyld har vi inkludert viktige sikkerhetstjenester i våre mobilabonnement, slik at du blant annet skal kunne føle deg litt tryggere når det ringer fra ukjente nummer. Bli tryggere med mobilabonnement fra Telenor. Se Telenor.no.